Om et øjeblik så tager vi til Aarhus for at se Christian Lolkes omdiskuterede teaterstykke med 2 dværge og en spastiker på scenen. Men først så går vi til en ny stemme i dansk litteratur. Maren Udhaug har i de sidste par år været en meget læst blogger, og læsere af den københavnske lokalavis Politikken kender hende for en ny tegneserie Ting, jeg gjorde. Hendes romandebut Og sådan blev det udkom sidste mandag, og i den møder vi en ung kvinde, som har meget til fælles med Udhaug selv. Hun er halvt norsk, hun er halvt samisk, og hun flytter til Sønderjylland som 7-årig, og pigen har det lidt fremmedartede navn Risten. Risten vokser op på fjeldene i Nordnorge med sine forældre og sin religiøse mormor, der fortæller hende røverhistorier om fjeldenes farer. Hun fortalte om underjordiske kvinder, der lokkede mennesker ned i huler under skoven og aldrig slap dem fri igen. Om at alle kunne blive lokket, men det var mest mænd og børn, der ikke kunne stå for deres bløde bevægelser og lyse sang. Ristens skøre moster vil stjæle hende, da hun ikke selv kan få børn. Derfor må Risten væk fra Norge. Da hendes far møder danske Grete, ser han en vej væk fra samerhelvedet sammen med hendes lange, sønderjyske ben. Inden ugen var omme, havde han også tilbudt at stikke sit lem op i hende. Hun sagde ja tak til det hele. Og et par uger senere også til forslaget om, at han kunne flytte til Danmark og bo sammen med hende. I Sønderjylland vokser vores hovedperson så stor med den vietnamesiske bådflygtning, som Grete giver navnet Niels, ved sin side. Indtil en dag Grete griber Niels i at masturbere, hvorefter hun forviser ham til Sjælland. Resten af sit liv huskede Kirsten den sommer som sommeren, hvor hun mistede evnen til at være glad. Hvor den sidste rest af barndoms uskyld blev kvalt i nætternes knugende ensomhed. Kirsten kommer uentusiastisk gennem gymnasiet og starter på arkitektskolen, hvor hun har ligegyldig sex med ligegyldige mænd. Indtil et tilfældigt møde i Københavns gader. Du er endnu smukkere, end jeg har forestillet mig, du vil være, sagde han uden at tage blikket fra hende. Niels? Han nikkede og lagde armen om hende. Hun lagde sine om ham, sådan stod de længe, til Kirsten ikke græd mere. Da den daværende kulturminister Brian Mikkelsen bad højt respekterede eksperter om at sammensætte den danske kulturkanon, så var der ud af 108 værker kun 8 siger og skriver 8 værker, som var fremstillet af kvinder. Og hvordan kan det så egentlig være? Ja, Vejle Kunstmuseum har besluttet, at det ikke er nok at tale om ligestilling af kvindelige og mandlige kunstnere. De gør noget ved det. De er gået i magasinerne og har hentet deres kvindelige kunstnere op i lyset, og så har de bedt 5 nulevende danske kunstnerinder om at gå i dialog med museets værker. Og museets egne værker giver et tværsnit af danske kvindelige kunstnere, lige fra dengang kvinder havde bedst mulighed for at male privatlivets intimsfærer, som Anna Anker har gjort her, til Christine Svanes nærstudier af en glasvase med blomster omkring. Senere møder man Ursula Reuter Christiansens mere voldsomme og ekspressive lærreder. Og i nutiden ser man Julie Nords japanske manga-inspirerede streg, og Maria Rubinkes morbide og classic kitschede porcelænsdukker. De 5 nye kvindelige kunstnere, museet har inviteret til at gå i dialog, er duoen Randi og Katrine, der her arbejder med søskaller. Her er deres kolossale takeaway-boks, som viser noget tarveligt udenpå, men som er beklædt med nøje tilrettelagte mønstre af perlemorglinsende muslingeskaller indeni. Lilibet Cuenca Rasmussen portrætterer 4 karakterer fra det afghanske samfund. En kvindelig politiker, en diktator, en dreng, der optræder som kvindelig danser, og en pige, der er opdraget som dreng. Og kunstneren og piloten Simone Åberg Kern indfanger powerkvinder i fotografiet Spider Sisters. Og så pryder Kirsten Justesens ikoniske foto Lunch en hel væg og smider kommentarer om køn, forbrug og kropsidealer ud i rummet. For nu tager vi nemlig forbi Det Kongelige Teater, som har samlet de talenter, som opførte Skuespilhusets åbningsbrag Hamlet. Alexander Mørk Ejdam og Christian Friedland, der står for henholdsvis instruktion og scenografi, og alle teaterets førende skuespillere er nærmest på scenen samtidig i den her dramatisering af Fjodor Dostojevskijs roman Onde Ånder fra 1872. I den switchede han den tids revolutionære og gjorde op med nihilisme og terrorisme. En kedelig russisk provinsby danner ramme om historien om de 2 unge mænd, Pjotr og Nikolaj.
Vi følger dem fra det højere borgerskabs fester, over middelklassen, portrætteret i en bowlinghal, og ned til underklassens dystre kælderliv. Piotr er en ureflekteret voldsmand, hvor Nikolaj er en sand damernes ven. Men hvem er Nikolaj egentlig? Rygterne sviger om et umage ægteskab med den skøre Maria. Hvad laver du her? Må jeg ikke knæle for dem? Nej. Jeg har sagt til dig, at selvom jeg er din mest trofaste ven, så er jeg jo ikke din forlovede eller ægtefælle. Men vil han egentlig hellere være sammen med den smukke Lisa? Jeg har aldrig elsket nogen hele mit liv. Jeg har altid håbet, at jeg kunne komme til det. Da jeg hørte, at du var villig til at følge mig der, det fik mig til at tro på det. Jeg vil komme til at elske dig. Kom til at elske mig. Jeg tror på det. Jeg tror, du kan gøre mig rask. Ved du hvad? Jeg er ikke sygeplejerske. Hvis det er det, du vil have, så tag dig af. Samtidig forsøger Piotr og Nikolaj at danne en hemmelig organisation. Okay, vi går klar til det store møde. Og hvilken rolle er det, jeg skal spille? Du er medlem af centralkomiteen og ved alt om den underjordiske organisation. Ja, og hvad skal jeg gøre? Du skal ikke gøre noget, du skal bare se dyster ud, det er det hele. Piotrs lederskabsevner er tvivlsomme. Hvis nogen herinde kendte til et planlagt politisk mord, vil han så gå hen og angive det? Og er hans og Nikolajs allierede en flok idealister? Det er tydeligt for enhver, at der er brug for en ny og fremtidig samfundsreform, og vi skal til at handle. Eller idioter. Så derfor foreslår jeg mit eget system som en ny verdensorden. Jeg må også med det samme forberede jer på noget. Jeg har rodet mig ud i nogle konsekvenser, og min konklusion er den stik modsatte af den oprindelige idé, som er selve udgangspunktet for mit ræsonnement. Jeg udgår fra uindskrænket frihed, og jeg ender i uindskrænket despoti. Foreløbig har Jussi Adler-Olsen skrevet 4 bøger i sin krimiserie om afdeling Q, og tilsammen har han solgt 1,5 million af bøgerne alene her i landet. Dertil kommer et langt større salg i udlandet, ikke mindst i Tyskland. Nu er den første Kvinden i buret blevet filmatiseret med drejebog af Nikolaj Arcel. Mikkel Nørgaard instruerer, og så har vi Nikolaj Lie Kaas i hovedrollen som vicekriminalkommissær Carl Mørk. Min kone er skrevet. Min makker er død, og min bedste ven, han er blevet lam. Jeg har ikke så meget at smile af. Så hvad fanden gør det her for? Fordi det er det eneste, jeg kan. Carl Mørk har lige været på sygeorlov fra drabsafdelingen, efter en ransagning er gået grueligt galt. Jeg kan ikke sende dig tilbage til drabsafdelingen. Jeg har noget andet. Justitsministeriet har givet sådan lidt penge til at åbne en ny afdeling. Afdeling Q. Arbejdet består i at gennemlæse henlagte sager fra de sidste 20 år. Gennemgå dem for eventuelle fejl, og så sørge for, at de bliver kategoriseret. Så var tanken, at vi kunne lukke en sal eller 2 om ugen. Men det er ikke nok for Carl at binde sløjfer på aktpakkerne. Mod sin chefs vilje løsner han knuden på et mysterium sammen med assistenten Assad. Den her kan jeg godt huske. Det er 5 år siden. En meget sød pige, ja. Den kan vi lukke med sammen. Kan vi det? Jamen, det står lige her. Hun begik selvmord. Sprang ud for den færge der. Politikeren Merete Lynggaard forsvandt på en færge, hvor hun var sammen med sin psykisk syge bror, Uffe. Måske skubbede han ud ved et uheld. Det kan ikke lade sig gøre. Men hvad skete der så med Merete? Hej, Merete. Nu skal vi på Kunstmuseum, eller skal vi? Louisianas direktør Poul Erik Tøjner har fået ideen til en udstilling ikke af kunst, men om et geografisk område, som har fascineret mange kunstnere, men også fascineret mange videnskabsmænd og opdagelsesrejsende. Det dybfrosne kontinent Arktis er Louisianas bud på efterårets store attraktion. Isen knager og brager, fra Alaska over Nordpolen og det nordlige Rusland, ned til den grønlandske indlandsis. Hollandske Guido van der Werfe lader en mand gå, tilsyneladende upåvirket af den enorme isbryder, der sejler bag ham, uden at vende sig om et eneste øjeblik i løbet af videoens 8 minutters varighed. Da Sir Edwin Landseer malede isbjørne i 1864, blev de set som frygtindgydende. Sidenhen er dyret blevet et symbol på den globale opvarmning. I det naturvidenskabelige hjørne ser vi nordlyset, her i en videoinstallation af norske Peder Balke.
Og her ses animerede 3D-scanninger fra arktiske ekspeditioner. Også maleren Gerhard Richter har været fascineret af isbjerge. Arktis er ikke kun is og vand. Fra Grønland til Sibirien bor der mennesker. Og den russiske fotokunstner Evgenia Abogaeva har besøgt sin barndomsby i Sibirien og tager i sin fotoserie afsæt i en ung piges hverdag. De mange polarekspeditioner endte ikke altid lige godt. Svenskeren Salomon Andrés ballonfærd til Nordpolen i 1897 fik en tragisk afslutning, da alle passagerer af uvisse årsager omkom. Starten på færden er dokumenteret med Andrés egne fotografier, der først blev fundet 3 årtier senere. Nordpolen har haft besøg af en del helte, fra Supermans ensomhedens fort til Cook og Perrys dyst om at nå Nordpolen først, her vist i amerikanske karikaturtegninger. Da siden Marcel Duchamp udstillede et urinal i 1917, så har moderne kunstnere i grove træk været fløjtende ligeglade med, hvad det uoplyste folk tilfældigvis mente om deres frembringelser. Da Danmarks første kulturminister Julius Bomholt i 1964 lavede en kunstfond, som skulle betale almindelige menneskers skattepenge til excesserne, så blev det for meget for en koldingenser ved navn Peter Rindal, og han blev talsmand for det folkelige oprør mod kunsteliten, og ham har Mungo Park Kolding lavet en teaterforestilling om. Jeg skal ind på Rigsdagen og aflevere 2.135 protester fra fortrinsvis mennesker på Koldingegnen mod regeringens ødsel, hvor penge, specielt den her kunstnerstøtte. Sådan så virkelighedens Rindal ud. Lagerforvalteren, der hadede kunsteliten, men elskede fuglekvider, bliver nu spillet på Mungo Park Kolding med Jesper Riefenstahl i titelrollen. Jeg er arbejder. Jeg repræsenterer arbejderne. Jeg holder af at tage en tur i skoven med min familie. Se på fuglene, gråspurvene. Eller en tur på Koldinghus. Det sted, det rummer historien for mig. Det var nærmest en tilfældighed, at det lige blev Peter Rindal ud af det folkelige oprør, som kom til at lægge navn til rindalismen. Den dag pressen ringede, var deres talsmand syg, og så måtte lagerforvalteren sætte sig i toget til København og fortælle, hvad han og mange andre med ham var utilfredse med. Det er et billigt trick at bruge heste i kunsten, siger jeg bare. Men kunsten går efter laveste fællesnævner. Vi skaber kun muligheder og billeder i dette lille land, hvor kunsten og kunstnerne kun kan overleve ved hjælp af statsmidler. Det er et usympatisk projekt. Vil man leve og overleve, må man lære at klare sig selv. Hestekunstnerne var ægteparret Bjørn Nørgaard og Lene Adler Petersen, der udover at partere en hest på en mark, også var medstiftere af kunstkollektivet X-skolen. Det er billedkunstneren og tænkeren Poul Gernes, der inspirerer os. Han taler om farven som en vedkommende faktor i forståelsen af os selv, vores humør og vores fællesskaber. Fællesskaber? Nu skaber jeg! Poul Gernes maler også Herlev Hospital i meget stærke farver. Det bliver påvist, at farverne helbreder patienterne hurtigere end på andre hospitaler. Ja, jeg har brun stue. Det har jeg altid haft. Jeg har formidlet kultur på DR fra 1996 og frem, og jeg har aldrig før set en debuterende dansk digter brage mere eftertrykkeligt gennem mediemuren end den kun 18-årige anden generations palæstinensiske indvandrer, Yahya Hassan. Han kom brændende igennem den litterære baldakin som et stjerneskud en lørdag formiddag på Politikens debatforside med overskriften "Jeg er så fucking vred på min forældres generation", og herefter er det gået slag i slag med dødstrusler og optræden i alle som i alle medier. Og nu koncentrerer vi os om digteren og ikke debattøren Yahya Hassan. Jeg husker vores fisketure, men hvad fiskede vi efter? Jeg turde aldrig spørge om noget eller sige min mening, når vi købte tøj eller sko. Turde ikke tænde fjernsynet, hvis du sov. Turde ikke tage din hånd. Turde kun nikke med hovedet, når du sagde, din mor er en luder. Og mor er flygtet, går rundt i gaden og fryser, mens vi spiser fangsten i skrædderstilling, og du siger, du ville ønske, at vi aldrig var blevet født. Yahya Hassans historie begynder med en ung palæstinenser, der vokser op i ghettoen i Aarhus Vest, med mor, far og 4 søskende. Slag fra fars hånd og kriminalitet er hverdag, indtil en pædagog på et opholdssted opdager Yahyas flair for sprog.
Lyrikdebuten handler om at gå fra rådløs kriminel til intellektuel på forfatterskolen, dog stadig i kontakt med kriminalforsorgen. Allahs vej ender her. Der kommer aldrig en dag med gul bil og kærtegn. Det her er mit fredagsbøn og fadøl, ildsvind i ghettoen, spændt som Himalayas livrem. Nu skal I høre, vi er simpelthen i den heldige situation, at Yahya Hassan havde skrevet et nyt digt, da vi bad ham om at læse op til det her indslag. Så nu kan vi simpelthen breake et helt nyt digt af Yahya Hassan, som I ser for første gang her i Smagsdommerne, og det gør I jo også derhjemme foran skærmene. Prøv at høre her. Yahya, take it away. Jeg måtte vige ved vandet, natten som natten, kvinden som kvinden, manden som manden, hægt mig på dit haleben og slæb mig i bølgen som svandt i sandet. Hvad vil du med den porøse hånd, der krakelerer af et kærtegn, og munden som søger en mund? En orm er født ved lidt under min skulder, mellem mine ribben, ved min ryggrad. Den maver sig vej til min mave. Jeg bærer troen som tvivlen, tvivlende på troen og troende på tvivlen. Vi er for mange til frelsen. Du korsfæster dit fodfæste i den forheksede ekstase. Hvad dølger du nu? Jeg ryster dig ud af dig selv. Jeg planter min hunger i din appetit i den offentlighed. Fra lyskryds til lyskryds med lungernes sygdom og køretøjernes trafik med menneskenes dårskab i. Du far vild i din cyklus. Du er en evigt ivrig edderkop. Jeg brænder dit spænd med en flamme fra hvert århundrede. Jeg fodrer hunden fra min egen. Jeg intervenerer i dit slikhus. Rækker en hånd som en fremmed og slider i iscenesættelsen. Jeg gemmer mig hos en jøde. Nu skal vi ud i rummet i selskab med de to Hollywood-stjerner Sandra Bullock og George Clooney. Det er sådan set ikke en science fiction-film, som den mexikanske instruktør Alfonso Cuarón har beredt os. Den bruger i grove træk en masse isenkram, vi allerede har smidt ud i kredsløb omkring vores blå klode. Og derfor er der også en hel del af det, som er temmelig gammelt og slidt, og derfor kan det gå i stykker. Det er åbenbart farligt at være ude i det tomme rum, når man går ned på udstyr. Sandra Bullock spiller den medicinske ingeniør Dr. Ryan Stone. Da hun er på sin første rummission sammen med den rutinerede astronaut Kowalski, spillet af George Clooney, rammer katastrofen. Stone svæver nu frit i rummet. I en kamp mod tiden, flyvende objekter og manglende ilt skal hun nu finde vej hjem til jorden. Explorer, do you copy? Houston, do you copy? Houston, this is Mission Specialist Ryan Stone. I am off structure and I'm drifting. Do you copy? Det
Det er med moderne danseforestillinger, som det er med stjerneskud. Hvis man kommer til at blinke på det forkerte tidspunkt, så har de været der, og så er de væk igen. Men den israelske koreograf Yossi Berg og Oded Graf optræder lige nu på dansehallerne i København, og så kommer de senere til Bora Bora i Aarhus. Så vi har spilet øjnene op for at vurdere deres forestilling Bodyland, der sjovt nok handler om kroppen. Heart, brain, butt. Why can't I follow my heart, brain, butt, cheek, arm, fingers, knees, chest, hair, eyes, nose, elbow, skin, dick, head? I Bodylands åbningsscene genopdager en af forestillingens instruktører, Jussi Berg, sin krop. Senere kommer publikum med på en rejse ind i kroppen med både poesi, dans og humor, som når den danske danser Søren Lending Urup fører publikum igennem sin lægejournal. So I got these other pills, but they made me so dizzy and horny that I would fall walking down the street. So I got some more pills, but on top of it all, they made me lose my hair and my fingernails. I en moderne nyfortolkning af Jesus på korset ser vi den anden del af forestillingens instruktør, Oded Graf. Men hvor Jesus blev gennemboret af søm, har Oded farvestrålende balloner på hænder og fødder. Om et øjeblik så skal vi besøge en babyfarm i Indien og diskutere de etiske aspekter ved, at kvinder sådan i grove træk lejer deres livmødre ud som etværelses mørkekammer med indbygget varme, vand og blodforsyning. Men først så tager vi en rent æstetisk oplevelse. Museer lader sjældent kunstnere omarrangere deres faste samling, men det er præcis, hvad Ny Carlsberg Glyptotek har bedt skulptøren Anita Jørgensen om at gøre. Glyptoteket har ønsket et nyt syn på sin faste samling, og også at se, hvordan Jørgensens moderne skulpturer kunne spille sammen med de antikke værker. Anita Jørgensens udstilling begynder allerede i indgangen til Glyptotekets vinterhave, der har fået lidt kulør i toppen i form af udstillingens navn, bøjet i rød neon. Anita Jørgensen har selv valgt 3 rum til sin udstilling, og de røde og grønne farver er blevet skiftet ud med en neutral vægmaling, som vi kender det fra den klassiske, moderne kunstudstilling. Udover at ændre på farverne, har Anita Jørgensen også flyttet rundt på Glyptotekets faste antiksamling. Som her, hvor portrætter fra en adelig families gravkammer er blevet opstillet som en lukket gruppering med et par tildækkede figurer imellem, som var de spøgelser. Jørgensen har sat en lille gruppe af kvinder med front mod sit eget væghængte objekt. Her spiller mellemrummet mellem det moderne og det antikke sammen, når kvindernes proptrækkerkrøller møder metallets krøllede ornament. Også Glyptotekets romerske portrætter er blevet omarrangeret. Her har Anita Jørgensen mørklagt et rum og placeret sin egen lysinstallation Regn i midten som eneste lyskilde. Skulptøren Jørgensen er kendt for at arbejde med kølige og rå materialer som glas, gummi, tyld og jern. Nogle af disse materialer går igen på denne udstilling med værkerne Butterfly Soul, Butari og Push the Black Sky. Den svenske forfatter Jonas Gardell har skrevet en 3-binds romanserie Tør aldrig tårer bort uden handsker, som allerede er omsat til en kolossalt succesrig tv-serie. Den handler især om, hvad der skete blandt bøsserne, da AIDS begyndte at sprede sig, uden at nogen anede, hvad det var for en pest. Vi har læst det første bind, som netop er kommet på dansk, Kærligheden. Manden i sengen er afmagret og mærket af fremskreden Kaposis sarkom. Han har kun et par dage tilbage at leve i. Arme, hoved og hals på manden i sengen er dækket af de store brune pletter, som kendetegner kræftformen. Han har frygtelige liggesår overalt på bagdel og lænd. Vi møder manden i en tid, hvor ingen endnu ved, hvad AIDS er. Hvis en AIDS-patient græder, skal en sygeplejer bruge handsker for at tørre tårerne bort. Udover at AIDS indtog byen, beskriver Jonas Gardell også, hvordan det var at være homoseksuel i start 80'ernes Stockholm. Var man ude efter sex, uden at ville risikere at få tæsk af omkringstrejfende ungdomsbander i parkerne, var der sexklubberne.
Med et mylder af båse, hvor man kunne låse døren, og hvor der fandtes køkkenrulle, store dåser glidecreme og en briks beklædt med plastik til at bolle på. Men for dem, der ikke turde gå de steder, var der pakkerne og pissoirerne. De to 19-årige, nyudsprungne bøsser, Rasmus og Benjamin, møder hinanden en juleaften. I samme øjeblik Benjamin bliver opmærksom på den nyankomne, stopper han op. Det er her, han hele tiden har været på vej hen. Måske har han virkelig troet, at han kimede dørklokker for at forkynde om Jehova. I virkeligheden har han bare søgt efter denne mand. Skæbnen ved dog, at HIV-viruset allerede er kommet til Sverige, og at Rasmus møder det ved sit allerførste samleje med en mand. Hvad er det? Det der på ryggen, siger manden nu bekymret og standser sine samlejebevægelser. Jeg har også et her. Han løfter overkroppen og viser et brunligt udslæt lige under brystet. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er. En allergi af en slags. Generer det dig? Rasmus ryster på hovedet, selvom det egentlig generer ham. Den film, vi skal tale om nu, fik ganske vist de gyldne palmer i Cannes i år, men på en meget kontroversiel måde. Formanden for priskomiteen, Steven Spielberg, valgte nemlig for første gang nogensinde at give prisen til både filmen og til de to kvindelige hovedrolleindehavere samtidig. Instruktøren Abdella Kecici lader os møde sin unge hovedperson Adele på tærsklen til dennes seksuelle opvågnen. C'était pas bien. C'était trop bien. Allez, les détails. Il y en a pas. Comment ça, il y en a pas? Vous avez fait quoi? Je comprends pas. On a passé l'après-midi ensemble, c'est tout. C'est parce que c'était naze que tu ne racontes pas? On dirait la PJ du sexe. Gymnasiepigen Adele mangler noget i sit liv. Noget, hendes drengekæreste ikke kan give hende. Så møder hun den ældre Emma, der har blåt hår og går på kunstakademiet. Moi, j'étais hyper Sartre dans mes années lycée. C'est vrai? Ouais. Ça me faisait du bien. Surtout dans l'affirmation de ma liberté et de mes propres valeurs. Tu vois. En tout cas, j'espère que tu voudras bien m'aider pour mes dissertes de philo, parce que t'as l'air... Bah écoute, quand tu veux. Adeles liv er en dannelseshistorie. Først oplever Adele forelskelsen og den seksuelle opvækkelse med Emma. Senere de komplikationer, der kommer med forhold, og det at finde sig selv i de voksnes verden.